Er du klar? Ja. De kommer nu. Hej. Du har ikke drukket, hvad? Nej, ikke det. Det var en fantastisk begravelse, hva'? Ja. Okay, jeg er klar. Hvad laver du her? Hvad fanden er du nu, mand? Ja, hvis du ikke kan komme til din søsters begravelse, så kan du da komme til din fars fødselsdag, vel? Jeg synes ikke, du skal blande dig, vel? Har du selv kommet for sent? Ved du hvad? Jeg blander mig ikke, hvad du laver. Du vil blande mig i, hvad du ikke laver. At du ikke kommer til din søsters begravelse. At du ikke ringer til mig på min fødselsdag. At du ikke betaler de penge tilbage, du skylder. At du ikke interesserer dig en skid for andre mennesker end dig selv, Michael. Det er det, jeg blander mig i. Nu begynder hun fandme også, men det gider ikke mere. Nu tager jeg hjem, du. Christian, jeg gør. Det er en rigtig, rigtig god dag, du. Hej, Michael. Noget med cyklen, eller? Jeg gider ikke stå og høre på hendes pis, mand. Nej, sig nu stille, ikke? Og I... Kom nu, Helene. I har snakket om det der før, ikke? Ja, sig stille. Åh, hvor er det godt sagt, mand. Ligesom Christian, du er rigtig, rigtig dygtig, mand. Hvad er det der? Hvad er det der? Kom nu. Tino stille. Ja, Tino stille. Jeg vil efter stopper. Se sammen som Christian. Du er så dygtig.